Dog. Hvis de gerne vil blive bedre inde i CS. Den første ting, jeg vil sige, skulle gøre, det er træne aim, træne gamesense og træne hvad hedder det sidste? Det er util. Og den første ting, det er nok aim. Hvor vil du aim? Og aim, det er pre-aim, raw aim, og så nok spray control. Så spray control. Overhovedet noget. Der står bare. Eller hvad vil du? Vil du bare... Men util. Bruger du på en klogere måde. Måden for at bruge det klogere, det er at tænke lidt på det. Du skal ikke bare... Så du tænker det før. Ligesom der er mange, der gør... Når de kommer her på midt på Vertigo, så kaster jeg lige en... Og det er rigtig godt. Mange så er en her. Så de er væk. Men de ser den bare, så de står sådan her med ryggen til os. Det kan de også dø af. Men det skal jeg kunne nogle gange. En god nade, jeg kan lide, det er bare at komme sådan her. Og man lige har tjekket der, man går med gun. Så skal vi tage den der. Eller lidt længere bagud. Bare Guardian er godt. Så bare prøv den der vej. Bare herhen, ikke? Så er det godt nok. Og ellers så tag en mål. Og det er en lortemål. Så det er nok bedre at komme lidt til. God smoke, det er lige at kaste her. Der. Så er det lige, man holder det her, og holder det her. Så er det der smukket af. Så kan du rykke det op af, og så kan du få en entry på B. Entry så er sådan en meget vigtig ting. Hvis du kan få en entry kill, så du kommer på midt. Og så hvis der ikke er nogen her, kaster du en nade. Der. Og så kan du også lige lave en crouch peek. Og så hvis de ikke har smukket der, og så er klar lige her rundt om. Det boost, og så tjek derunder. Men det er aldrig det, man tjekker først. Man kommer her, tjekker der, tjekker der. Hvad gør man så? Holder lidt der. Tjekker der. Så kan man smoke af der. Og så kan man gå ind der, eller smoke af her, og gå over. Ellers så kan man holde. Og hvis man er to, så kan en holde her. Og så kan jeg lige tjekke der, imens den anden så kommer under ryggen og holde der. Og så holder I hver jeres ryg. Det er en ret god måde. Men en god måde for at træne dit aim, det er at gå ind på aim training. Der er jo recoil master. Det er inde på workshop. Det er bare recoil master. Den kan I bruge. Recoil master virker godt. Og der er aimbots, og der er aim training. Alle mulige. Og så er der også pre-fire. Hvis du pre-fire, hvis du ikke sådan sneaker, hvis de bare går op med det, så pre-fire, det er også okay. Det er også okay at pre-fire. Så sker der. Det kommer i hvert fald ikke. Og mange folk, som jeg ser, når de kommer på for eksempel midt, når de kommer, så tjekker de der, og tjekker lidt forskellige steder. Og så er de bare, de går ud. Uden noget. De går bare ud. Lige ud i midt i verden. Det jeg vil gøre, det var at komme op her. Måske have nadet den der. Tjek der. Og så tjek der. Så lige tjek derhen. Og så skynde sig over uden at lave lyd. Og så tjek der. I stedet for bare ud af ingenting holde W ind og løbe ud. Hvis du holder W ind, så er du død. Hvis man holder W ind, så er man død. Prøv at man er så nem at ramme. Hvis man bruger AD, svær at ramme på den. Så hvis du scanner, så kan du bare crouch. En god ting er, når du bruger gør det lige meget hvad. Så du bare crouch og gå tilbage, crouch. Bare gør så mange ting. Bare prøv at rykke dig, mens du croucher og være stille. Eller ikke stille. Bare prøv at crouch, shift, sneak. Og så accuracy. Imens når du rykker dig, så er fjenden svær at ramme. Men det var lige det her til den her video, så må jeg lige komme tilbage næste. Og godt høre jeres spil.